kære gæster, til AS 18-års fødselsdag. Vi vil nu læse nogle af reglerne op for Christinas fødselsdag. Ja, så vil jeg komme i gang nu. Ja. Kære party people, så er det på fredag, at årets fest finder sted. Eller i hvert fald min 18-års fødselsdag plus moms plus afgifter plus lidt ekstra. Grundet finanskrisen. Ja, forstod din. Ja. Jeg glæder mig til at se jer alle til et brag af en fest kl. 20.00 på anden sal ved Erik Menveds Vej, Frederiksberg. Følgende punkter vil være henført til The Rules/Bro Code. Punkt 1. Vær så stille som muligt. Når I går op og ned af opgangen, så er det naboerne kan få deres skønhedssøvn. They need it. Punkt 2. Husk at komplimentere værtinden ved enhver givende og ikke givende lejlighed hele aften igennem. Punkt 3. Ved entré bliver I udstyret med et navneskilt, som I skal have på jer hele aftenen lang. Du kan takke mig senere, Sandra. Ja, fik den. Okay, ja, Sandra. Punkt 4. Vedrører specifikke personer. Barfred, Jesper, Martin og Patrick, og gerne flere. Suit up og suits off. Ja, det var vist henføre til tidligere begivenheder. Suit up eller suits off? Ja tak. Tak for redigeringen der bagfra. Punkt 5. Bagfra? Ja tak. Punkt 5 vedrører mig selv. Det springer vi direkte over. Grundlæggende kan jeg bare sige, musiktemaet bliver alt hvad Christoffer /Krig ønsker det til at være. Punkt 6. Not so much. I skal smile hele aftenen, og så skal I snakke med mindst 3 personer, som I ikke har snakket med før. Smiley. Klokken 21.30 vil der være quiz og konkurrencer, ja. Så husk jeres winning spirit. Parentes, tænk Charlie Sheen, ja, hvis du forstod den, ja. Temaet er surprise age, så I kan godt komme i gang med at tærpe allerede. For det at gentage, så vil temaet for konkurrencen være age. Så find fotoalbumsene frem. Rygning vil kun foregå, det er utroligt oldnordisk det her. Rygning foregår kun inde i den midterste stue og kun ved vinduet. Ja. Forberedte og eller satans det her teknologi. Nu hopper det videre. Nej, nu går det helt galt. Kan de hoppe tilbage for mig? Nej, vi har tekniske fejl her. Hængende på 2 sekunder. Vi skal tilbage til mailadressen. Teknisk fejl. Vi skal have en sådan der. Ja, det var mig min gamle finger. Punkt, hvad bliver det? 8 stykker. Punkt 8. Nej, 9. Forberedte og / spontane eller spontane stripshows. Ja. Stripshows er meget velkomne. Man skal vel holde traditionen ved lige. Ja. Jesper, jeg regner stærkt med nogle nye moves og koordinerede Chippendale moves. Og husk, med smiger kommer man længst. Masser af knus fra Age og jeres kære oplæser Christoffer. Farvel. Læs lige det nederste. Jeg glemte selvfølgelig vores kære kronprinsesse Age. Tak for det. Ja.